Så vi på den igen i bevis på, at du er bevæget. Derovre. Ej, hvor er jeg flot, Søren. Det bliver bedre. Og flere af dem. Was it good for you? Giv den gas. Ja, bare kom så. Han bare tømt. Han er vildt. Er det sjovt? Er det sjovt, så? Er du glad nu? Er det blå time? Er du glad nu? Ja. Det er blå timer! Jeg tror, at der står 3-1 nu, Søren. Hold for helvede! Er du glad, du har så gode venner? Du er heldig, du har så. Sådan, du har en rød time nu. En god venner. Søren, du skal op og